Global Goals Business Navigator. Sidste år udviklede VL i samarbejde med FreeBee Impact en app, som bandt hele vores årstema sammen, nemlig det at gøre verdensmålene til et konkurrenceparameter. Appen har vi kort og godt kaldt GGBN. I år der er vi gået skridtet videre og har opdateret appen, så den også understøtter dette års tema, Responsible Business, som en konkurrencefordel. Jeg håber, I vil downloade appen, som er helt gratis, at I vil lade jer inspirere og teste jeres virksomheds Responsible Business modenhed. Ikke mindst blive stillet over for 6 udfordrende dilemmaer, som vi alle bør tage stilling til som erhvervsledere. Og endelig til slut, så vil jeg sige en stor tak til Industriens Fond, som har støttet arbejdet hele vejen igennem. Global Goals Business Navigator, eller GGBN, som vi kalder appen. Jeg håber, at du vil bruge den, for når du har gjort det, kan du downloade resultaterne enten til eget brug eller som diskussionsoplæg i ledelsen. Vi har udviklet appen på en måde, så både du og dine lederkolleger kan blive inspireret til at arbejde strategisk med verdensmålene. Og derfor indeholder appen også en række konkrete cases af både national og global karakter fra virksomheder som for eksempel Ørsted og A.P. Møller Mærsk. I VL har vi en ambition om, at vi gerne vil klæde dig på til at kunne drive ansvarlig forretning og se de nye forretningsmæssige muligheder i tide, ikke mindst i en hastig foranderlig verden. Derfor har vi præsenteret GGBN-appen blandt mange andre initiativer. Rigtig god fornøjelse med Responsible Business.